løse en rigtig god film med os, eller hvis man som nybegynder skal lære at løbe det, ikke? Du er så skøn, jeg har lige til at spise. Jeg går nu ikke bort. Jeg vil så gerne se dig. Ryggen den er kold, men i nat der er den med mig. Så fred, hvor skal du hen? Thank you.
Where I thought it's at, even